Jeg vil gennemgå, hvordan jeg tegner den her trakt. Jeg opretter en sketch. Og så vælger jeg et spor her. Og der indtaster jeg 65 og 108. Og så tegner jeg lige en linje. Der rammer der og er flodret og rammer der. Og den skal sidde 95. Herfra, så trimmer jeg lige. Og så mister jeg lige min dimension, sætter jeg lige på igen. Og vi ser, jeg mistede også den der, så den retter jeg også lige op. Sådan. Og så vælger jeg fillet. 16 mm. Sådan. Og afslutter min sketch. Nu laver jeg lige et plan, som jeg forskyder 85 mm. Og der lægger jeg også en sketch. Og tegner en cirkel på Ø25. Og så vælger jeg loft imellem de to der. Og forskyder lige endnu planen ned, 50 mm. Og det lægger jeg også en sketch på. Og det er igen en cirkel, og den bliver på Ø12. Og så laver jeg loft en gang til, og det bliver fra den der cirkel, og til keramten, den der flade. Så skal jeg lave fjeld. Og den er 1 mm. Så starter jeg en sketch op her. Og så vælger jeg lige Project Geometry, og vælger hele det der. Og så vælger jeg endnu et spor. Som jeg også målsætter til 60 her. Tegner jeg lige en hjælpelinje. Og vælger spor igen, og der vælger jeg et centerpunkt her. Og det centerpunkt afsætter jeg. Det skal være 10 mm og 5 her. Og så vælger jeg cirklen. 12. Og trimmer. Sådan der. Afslutter jeg min sketch. Og vælger extrude. Og der går jeg den der vej. Og 1 mm. Og der kan man se, hvis jeg bare vælger det areal der, så får jeg sådan et hul her. Det ser mærkeligt ud, så jeg vælger lige det der med også. Sådan der. Og så får jeg lukket det hul. Og siger okay. Og så skal jeg lige have en sketch her. Sådan. Og den hopper derned. Og den skal sidde der. Så afslutter jeg den sketch. Og sådan. Og så kan jeg vælge sweep. Og den har valgt den. Og så vælger jeg det spor der. Og siger okay til det. Og så får jeg lavet den læbe der. Og så er den færdig.